Hej YouTube. Jeg lægger ikke særlig mange videoer lige nu, fordi jeg har slået min arm lidt meget. Så, men det er sådan set det eneste, jeg vil sige. Åh, min hund. Hun er sød. Skal jeg se den anden? Alvin? Kom her. Man kan kun se din hund. Jeg stopper videoen nu, YouTube. Hej. Ses en anden gang.